Det glæder mig, min ven. Hvorfor noget? At du har fået din første rolle. Jeg tror, du vil komme til at udføre den fortrinligt. Tillykke. Jamen, det er da ikke mig, far. Det er da Else Margrethe. Er det Else? Åh, ja, selvfølgelig, ja. Tillykke, min pige. Tak, tillykke. En hund. Det er Buster. Er det Buster? Ja, det er det, min sanden også. God, gamle, trofaste ven, ja. Ja, tænk, at man kan glemme, at man har en hund. Far, du har da ingen hund. Det er mig, der har den. Jeg har lige købt den i dag. Nå, så var det nok derfor, jeg ikke straks genkendte hans ansigtstræk. Åh, oh, hallo, Karen. Ja, hvad er der? Vent et øjeblik. Hvad? Karen, kan du ikke låne mig en tik her? Skal du på bal? Så vil jeg råde dig til at knap til i halsen. Nej, det er til i morgen. Jeg har lovet gutterne en kop øl efter træningen. Åh, og så nedlader herren sig virkelig til at låne af lille Karen, hvad? Hvornår får jeg dem igen? Sammen med de andre, jeg skylder dig. I morgen aften skal jeg i ring med betonjyden. Der er ingen diskussion. Det bliver mig, der vinder. Nå. Og så vanker der sølvtøj til farmand, og det stamper vi over morgen. Og så har du dine starutter igen. Starutter? Betongyden? Og du er en pæn mand, søn. Nå, men så er det i orden. Ja, ikke? Jeg burde jo sige nej. Men det fjols, det er man jo. Nå, så hov. På én betingelse. Hvad er det? Ikke den jargon for fremtiden. Ikke noget med betongyderen, kop øl og alt det der. Er det ord? Æresord. Ja, ja. Så lægger de 10 kroner i tallerkenrækken i morgen tidlig. Godnat med dig. Nat, Karen. Karen? Ja? Du er en førsteklasses godte.